Vi er AGF endnu en gang ramt af hjemve, og oceanerne har det svært på udebane i den her sæson, allerede med 5 nederlag i de første 8 udekampe. Nu skal vi så en tur til Farum, Anette. Ja, det skal de. Bliver det en svær opgave for AGF? Ja, men det gør det. Det er jo to hold, der har skuffet både spil og resultatmæssigt i den her sæson. Men jeg vælger faktisk at se AGF's side den her gang. Jeg har set positive tendenser i deres spil her i de seneste kampe. På den anden side også FCN, der har et ung hold, ustabil hold. Kryds 2, de taber ikke AGF. De taber ikke. Jamen, jeg kan godt se det. Jeg kalder det sådan et sidste udkald for, hvis man skal med i top 6. Jeg ved godt, det er måske ikke lige det, de går og tænker på, men hvis de skal med, så tror jeg faktisk, det er en kamp, der betyder ret meget, for de ligger af point der i ligaen. AGF har en bedre formkurve, det ved jeg ikke, eller, men jeg tror også, de får det svært oppe i Farum. Jeg ser faktisk, der er rigtig god værdi i kryds, altså i udgørelsesag, fordi begge to spillede 5 udgørelser i sæsonen. Det kunne meget vel blive den 6. for begge hold. Jeg forventer en underholdende lørdagskamp, hvor uafgjort er ubrugelig for begge hold, men det er så også det eneste, jeg forventer, fordi det er to af de mest uforudsigelige hold i Superligaen. Det vi ved er, at AGF meget sjældent får point på udebane, og at FC Nordsjælland har vundet 4 i træk hjemme på kunsten i Farum. Så jeg satser på FC Nordsjælland sejr og pengene tilbage i tilfælde af uafgjort. Der er en lidt uenighed her i studiet, men hvis vi får et uafgjort, så får du i hvert fald pengene tilbage, og vi andre vi får vores gevinst. AGF altså på besøg i Farum Park.